Det lyder fantastisk jo, men altså, jeg må også sige, at det er inden for en kort periode, at, at man er blevet nomineret på. Men selvfølgelig, det er da et skulderklap. God indpisker, Stefan Pedersen. Afslutningen, den er god, den der! Kanonmål af 1-0 til Silkeborg fra Stefan Pedersen, der har de her evner, den her evne til at eksplodere lige pludselig. Skal du også indrømme, at jeg gik på et tidspunkt med tanker om, om jeg overhovedet skulle spille fodbold mere, fordi jeg havde ikke spillet, inden jeg kom hertil særlig meget, og spillede heller ikke særlig meget under Peter, så jeg havde det sådan lidt svært ved at skulle komme til en ny klub og skulle være en spiller, der spillede hver weekend og skulle hjælpe holdet og så ikke gøre det. Så det var noget, som ramte mig. Det, jeg har manglet, er jo kontinuitet. Altså at spille hver søndag, spille så mange minutter som muligt. Jeg har så spillet på reserveholdet meget, men det er ikke det samme. Du kan ikke sammenligne det. Og så er det jo bare kommet stille og roligt, og man begynder at tage nogle flere chancer, og man begynder at prøve nogle ting, som man ikke kan prøve på samme måde til træning. Altså, det har udviklet mig faktisk, altså, at spille igen. Og det er jo også det, der ligesom giver en det der sidste skub, at man bliver troet på, og at holdkammeraterne også godt kan se, at man vil give alt for dem.